AGF ender på en topplacering i sin pulje i nedrykningsspillet, mener anfører Per Kanstrup, det siger han til Aarhus Stifts Tidende. AGF sluttede Superligaens grundspil på 10. pladsen og ender derfor i nedrykningsspillet, hvor klubben er endt i pulje med Hobro IK, Silkeborg IF og FC Helsingør. Anfører Per Kanstrup er ærgerlig over at være i nedrykningsspillet, men han forventer, at han og holdkammeraterne kommer til at klare sig godt. Vi skal kunne spille op med de bedste hold i Superligaen, men det får vi ikke lov til nu, fordi vi har spillet os i nedrykningsspillet. De tre hold, vi skal møde, må være på niveau med os, siden de også er havnet her. Og jeg tror og regner bestemt med, og med den ballast, vi har fra foråret, og vi ender på en topplacering i gruppen, siger Per Kanstrup til stiften.dk. AGF starter på andenpladsen i nedrykningsspillets pulje 1, hvor der er 3 point op til Hobro og et enkelt ned til Silkeborg. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til Effing.